fra Skive. Ja, det var jeg. Og i dag er det jo nytårsaften, så vi skal i gang med at lave en, ja, en raketlampe. Ja, kan vi det? Ja, det ved jeg ikke, men jeg har fundet lidt værd. Jeg har sådan et elektrikrør, jeg har noget pind, og så har jeg en rigtig flot pære her. Ja, og så har jeg lidt værktøj, skruetrækker og kniv og sådan en til, til at ordne ledninger med. Så varmlin selvfølgelig, ja. Varmlin har vi også. Jeg har et bord, jeg har sådan en til at sætte i stikkontakten. Jeg har en afbryder. Ja, jeg har lidt tape, jeg har lidt maling. Jamen, og selvfølgelig har jeg en fatning. Ja. Nå, skal vi bare komme i gang? I får lov til at se. Jeg skal nok fortælle lidt undervejs, men ikke så meget. Men hold godt øje, hvad der sker, fordi det bliver spændende. Ja, lad os gå i gang. Det første vi gør, inden vi går helt i gang, det er, at vi skal lige have fat i mor og far, fordi vi skal til at arbejde med lidt strøm her. Så det er vigtigt, at vi lige har nogen, der har forstand på det. Vi starter med at tage ledningen. Og jeg tror sådan til far, at jeg lægger den her på gulvet. Ja. Så det er vigtigt, at vi tager den her. Sådan, så kan det ikke ryge nogen steder. Og så skal vi lige her afisolere ledningen her, som skal i pæren. Der kan man lige bruge sådan en tang, hvis man har. Skærer vi lige den her, og det skal bare være den længde, man lige selv synes, der passer. Ja, og den skal vi have til at passe herpå. Har jeg målt op? Sådan der, så har vi lige den kendt. Så er der lim på begge sider. Godt med lim på. Skal den lige have lov til at tørre, inden vi stikker ledningen igennem her.
så skal vi bare skrue i. Ret enkelt. Og inden vi lige gør det, så er det vigtigt, at vi lige tager den her og putter igennem hul. Ja. Så tager man dem her lige ligger over der. Så ved man lige præcis, hvad de skal være. Sådan der. Og den her ned. Og skruerne på. Selvfølgelig lige inden vi bruger skruerne på, skal vi lige sørge for, at man kan se dem. Så vi tager lige den her igen. Den undersænker den lige sådan her. Det gør så, at man ikke kan se skruen. Sådan der. Så er det bare at sætte skruen ned. Så skulle det gerne virke. Sådan der. Så kan man allerede begynde at se formen. Og der sætter vi lige stikprop på. Og husk nu lige at få en forælder til at hjælpe med det her med strømmen. Det er vigtigt. Det er ikke noget, man selv skal give sig i krig med, medmindre man er voksen. Så har vi stikket i. Så skal vi have den i. Ja, ser ret godt ud. Den her ens farve. Så vi tager lige pæren af igen. Ja, så bliver den færdig. Malingen skal lige tørre, for jeg lige kan flytte rigtig rundt på den. Så mens den tørrer, så vil jeg lige sige rigtig godt nytår til jer. Pas nu på jer selv derude, og så ses vi i det nye år. Ja, der skal jeg i hvert fald ting og sager i år. Det kan jeg nok love. Ja, hej hej! Men I får lov til at se den i mørke nu. Er I klar? Skive.